Hej, vi kommer fra Jehova, og vi er blevet sendt for... So what's your game plan walking among the wasteland? I guess you outran all the people you can. The line in your hand tells me that you might know the way. Vi takker Jehova for al vores velsignelse og for dette måltid. Vi takker ham for tilgivelse og evnen til at modstå fristelser. Ej, dit hår, det dufter godt. Hvad er der nu galt? Må ikke engang holde din hånd? Det går ikke. Jehova er sur på mig. Men det er jo ikke din skyld. Jo, det er jo så. Du forstår det ikke. Nej, det kan godt være. Men du vil ikke fortælle mig det. Og så kan du tage lige meget. Glem det. Min Jehova, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg synder. Hvad skal jeg gøre? Nye studier på Aalborg Universitet viser, at antallet af homoseksuelle vielser er steget med 40% de sidste 5 år. Eksperter mener, at denne stigning skyldes en bredere accept af homoseksuelle i samfundet. Og nu til dagens anden nyhed. Politikerne diskuterer nu, om homoseksuelle vielser skal godkendes i Danmark. Dansk Folkeparti mener, at denne lovændring vil påvirke det nuværende samfund. Socialdemokraterne er glade for lovforslaget og kalder det et skridt i den rigtige retning. Hope sleeps without me. Her sweet dreams surround me, but I'm left out. Money, fame and fortune never could compete. If I had you, hvad nu? Jenny, jeg er forelsket i dig. Jamen Anna, det er jo lige meget. Hvis du lige ikke vil vise det til nogen, så er det jo... Hvordan går det derhjemme? Jeg ved det ikke helt. Og jeg fortæller dem det. Det er en god idé. Skal vi gøre det nu? Er du klar? Ja. So beautiful. Hej Anna. Hej.
Det her til Jenny. Og I kærester.